Så sæt jer dog! Gør det lydløst! Velkommen tilbage. Jeg har rettet jeres weekendopgaver. Jeg har givet jer karakterer. Og det er nok nogle af de opgaver ud af nogle af de mange dårlige opgaver, jeg har læst. De dårligste. Helt uacceptabelt. Dårligt, pak den væk. Dårlig grammatik. Dårlig staveopstilling. Dårlig overskrift. Dårligt i det hele taget. Forfærdeligt. Dumt. Der bliver der grin. Og Iben, din opgave er nok den værste. Den mest dårlige, kedelige, grimme, opstillede opgave, jeg nogensinde har læst. Skam dig! Har du lært noget? Fordi så vil jeg jo egentlig gerne lige have dig herop og vise dine fine færdigheder i geografi. Ja, kom. Kan du fortælle mig, hvad er breddegaderne for Vatikanstaten? Det ved du vel. Skal jeg være ærlig? Det er forkert! Hvor? Det er jo så vanvittigt logisk! Du er da den dummeste elev, jeg nogensinde har haft! Nu skal du bare se her! Lad være med at grine! Det er morsomt! Grin på pokker! Iben er en taber! La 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 la! Dumme Iben! Du ved ikke noget som helst! Du er den værste elev, jeg nogensinde har haft! Der findes ikke nogen skala for dårlige karakterer, som man kan give dig. Du er helt udenfor. Skam dig! Kig på mig, når jeg taler til dig. Sæt dig ned igen. Det, der ligger på jorden, må man hoppe på. Haha, det kan også Iben. Jeg lukker lige den. Hej hej. Undskyld Iben. Det var bare for sjov. Ej, jeg løg. Nej, er det en fugl? Er det